for borgerne af banen. Og de prøver at gøre det sådan, at flere børn, som ikke bliver fristet af de mere almindelige fritidstilbud, de har mulighed for at komme derud og prøve kræfter med motocross. Og alt det kommer jo selvfølgelig ikke af sig selv. Det kræver, at rigtig mange forældre og ildsjæle hver eneste uge ligger i et kæmpe stort arbejde i at holde banerne i stand, så man gør det både muligt, sjovt og sikkert at køre både for begyndere og øvede. Og der har man så fundet frem til en af de her uvurderlige ildsjæle, som man gerne vil indstille. Man siger, at vedkommende, og det er en han sørger for, at det er et trygt sted, hvor alle føler sig velkomne. Han sørger for, at der er et godt og nødvendigt supplement og alternativ til lokalområdets øvrige fritidstilbud. Han er mester i at skabe et attraktivt socialt fællesskab og et fristed, som bygger på aktiv medvirken, ansvar og tolerance. Og jeg vil godt se Grane Sejlo fra Melby Mikrocross komme heroppe, så når han nu står heroppe og siger lidt mere om Grane. Velkommen til, Grane. Ja, nu fortalte jeg jo lidt om den forening, som har indstillet dig. Men de har jo også skrevet lidt om dig. Og det er jo ret betydningsfuldt. Man kan sige, at Grane er uden sidestykke den leder i foreningen, som er mest respekteret på grund af sin evne til dialog, samarbejde, samt ikke mindst sin store hjælpsomhed. Han har igennem de sidste par år været blæksprutten, som helt uden tøven har påtaget sig en lang række opgaver, som både udlejning, åbenhusarrangementer, vedligeholdelse af banen, samt planlægning og gennemførelse af løb, for meget at nævne nogle få af de vitale opgaver. Og så siger de, at hvis man fik en solstreg for hver gang Grane har gjort noget godt for alle de små fartdjævle, så vil solen altid skinne over Melby. Du er og bliver en ægte ildsjæl til gavn for alle Melby Mikrocrossklub og i Halsnæs Kommunes ungdomsskole, og så vil jeg godt tilføje, at du er også en ægte ildsjæl, som vi sætter stor pris på i Halsnæs Kommune. Tillykke med ungdomslederprisen. Det gjorde vi. Jamen, vi går videre, og der skulle vi se Hundested Badmintonklub. De er til stede i øjeblikket, så derfor er jeg bare lige nævner med navn, at det er Astrid Nielsen, det er Sofie Nielsen, det er Tobias Christiansen, det er Olli Norup, og de har været med til landsmesterskabet i U19 og U13. Vi går videre.